har millioner af pilgrimme i mere end 1000 år gået i søgen efter sandheden. De har vandret tværs over det nordlige Spanien til byen Santiago de Compostela. Det hævdes, at Caminoen skaber forbindelsen til tilværelsens dybeste lag. En tv-vært har med åbent sind begivet sig ud på sit livsvandring. Finder han sandheden og den spirituelle dimension? Finder han troen? Der er ingen garanti. Men Caminoen siges på forunderlig vis at forandre de gående for evigt. Michael Bertelsen begynder sin pilgrimsrejse i byen León i det nordlige Spanien. Han skal allerførst finde et herberg, hvor han kan overnatte. Gerne et sted med andre pilgrimme, som kan give ham gode råd. Alberg del monasterio. El monasterio? Ja. Mira, esa primera calle a la derecha. Al final. Herberget åbner først senere. Han går derfor til messe. Forud venter ham en ukendt spirituel verden. What moves you to walk to Santiago personally? Me? Yes. You know, television is my work, but I'm tired of my work. And if I could combine my work with something meaningful, I mean, it would be something new for me. I'm really tired of sitting in front of a computer in an office, getting hundreds of emails every day. The telephone disturbs all the time.
I sit in meetings talking all the time. Sometimes at the end of the day, I'm not sure if anything I spent my time on had any higher purpose. What you say is quite common, no? This, most of the people are searching something. They believe in the Christian faith, but also in the power of this Camino de Santiago as a way of conversion, of purifying oneself, and just concentrating on walking every day, discovering, yes, who you are, what is the sense of your life, and more deeper dimensions, maybe. My father was brought up very religious, with a very strict father. So I was brought up with no religion at all, because it was, for him it had no sense, or yeah, and it never been kind of part of my upbringing. And in Denmark, where we live, it's. It also happened to me. There comes a moment in your life where you have to think if your faith is really something that you believe in, or it's only something external. No? Now I think we go out this way, because actually this is the cloister. It's not open to the public, just on Sundays after Mass. Vale, no, ningún problema. Vamos, que alcanza. No, es igual, eso ya mucho. ¿Quién te ha dado permiso? ¿Quién te ha dado permiso? Ninguna explicación a ti, ¿verdad? Jeg starter nu. Mónica. Dentro no podía starte i Santo Domingo. Okay. Så nu vil jeg så lige holde lidt for deres pause. Ja, men det her, det er min første dag. Vi kom fra København i går aften. Meget sent. Vi var fremme klokken 1 i natten. Og så skal jeg begynde at gå i morgen. Ja. Men hvor lang tid har du gået? Det er så 9 dage. Hvordan har du det? Ja, jeg har det godt, altså. Men nu er varmen her, den har jo været hård ved at stå de sidste dage. Nå, men det er jo det, jeg overnatter her så for første gang, ikke? Hvordan foregår det? Altså? Jamen altså, nu bliver du skrevet ind, og så bliver det vist, hvor det er, du kan få lov til at sove. Michael til søn. Then Leon, just a moment. Yes. Er du vant til at gå? Jeg har faktisk ikke gået, siden jeg var i starten af 20'erne, tror jeg. Javel. Altså, jeg har kørt i bil. Ja. Og med fly og tog. Skal du til noget messe og sådan noget? Eller? Jamen altså, de steder, hvor jeg har været, der er jeg fuldt de messer, der er. Ja. Det gør jeg. Den Svend, det kan være, I se senere. In this bed for you. I sleep here? Here. Ah, okay. Su brazo es escudo y armadura. Ni la peste que se desliza en las tinieblas, ni la epidemia que devasta a mediodía.
ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y I 1100- og 1200-tallet vandrede op imod 500.000 pilgrimme årligt til Santiago de Compostela. De kom fra hele Europa og brugte hele og halve år på at gennemføre turen. De udsatte sig selv for sygdomme, landevejsrøvere, sult og vilde dyr for at opnå syndsforladelse. ikke sove. Jeg er så pissetræt. Jeg skal gå 30 km i morgen. Jeg kan ikke sove, fordi han står. Pas på skoene. Der er så meget larm. Der er ikke noget ilt. Nej, jeg kan ikke sove derinde. Hvad kan du så? Sove udenfor. Det er så langt ude, altså. Det har jeg aldrig nogensinde forestillet mig. Hvad er klokken? Jeg kan ikke sove derinde. Jeg har simpelthen ikke lukket et øje. Og det er ikke engang sjovt. Jeg kunne slå ham ihjel, altså. Det mener jeg virkelig. Nu ligger småt ned på en bænk. Jeg var henne og se, hvordan han så ud. Jeg gik helt tæt på ham. For at se, hvem det var. Så nu må jeg bliver nødt til at sige det til ham. Han smadrer så mange menneskers liv. Jeg tænkte også på, at det er, hvad nonnerne bliver sure over, man ligger på deres bord. Jeg ved ikke, om de sidder og drikker morgenkaffe her. Jeg vil bare ligge med sådan her. Hold kæft, mand. Svend? Jeg har aldrig været ude for noget lignende. Michael, ja. Jeg havde advaret. Ja? Jeg havde advaret. Jamen altså. Ja. Har du sovet med ham før? Ja, en gang før. Og
der var jeg oppe. Jeg sparkede til ham. Han vågnede og sagde, kæ. Jeg sparkede ham en gang med, han sagde, kæ, og blev liggende. Jeg tager altså slips på. Ja. Det jeg lader være hjemme. Jeg skulle have taget 2 med, så kunne du have fået et af dem. Jamen, vi to, vi vidste jo ikke, at vi lægge med manden og dem. Nej. Det kan godt være, at jeg dropper det om et par dage. Jeg ved det ikke. Ja, men nu kan du prøve det af. Altså, jeg synes også sådan noget som det der, tager det ikke lidt af ilden også. Det gør man lige holder sig selv op, ikke? Ja. Så er vi klar. Men det her, de skridt, jeg tager nu, det er så de første skridt, jeg tager. Mod Santiago, ja. Og det er jo, du hører rigtig mange gange, at der er spanioler, der siger til dig, buen camino. Det betyder god camino-vandring. Og så følger vi de gule pile, som vi kan finde. Og nogle steder, der er der mærker i fortovene, hvor der er en muslingeskal. Muslingeskal? Muslingeskal, det kan være metal, eller det kan være malet. Der er forskellige måder at vise det på. Det er det. Og det var bare nogle patienter. Jeg troede, det var en ørn, der slog på vingerne. Ja. Så sådan, den tur vi lavede. Hun kom ind nu. Der sagde de det? Ja. Der er en muslingeskal. Der kan du se, der er der en blandt andet. Det kan være sådan en. Den er fastgjort. Så længe der er muslingeskaller, så er man på rigtig vej? Muslingeskaller, og der er gule markeringer. Buen camino. Altså, den rute, som vi går på, bliver også kaldt Sankt Jakobvejen. Ja. Hvem var Sankt Jakob? Altså, levede han sådan på Jesu tid? Eller? Ja, han levede på Jesus tid, ja. Det gjorde han. Kendte han Jesus? Det er jeg ikke klar over. Men jeg tror det. Jeg tror, det er for den tid. Så det, man går imod, det er... Hans gravsted. Sankt Jakobs gravsted. Sankt Jakobs gravsted. Det er det, der er vores mål. Ja, det er det. Det er et mindested. Og det mindested her, det er Sankt Jakobs grav. Ja. Så lad os gå mod det. Ja. Pilgrimmen Svend Trøst og Michael Bertelsens livsbaner har tilfældigt krydset hinanden, og de slår følgeskab. Der er en eller anden, der har bestemt, hvor de der gule piger. Men ingen af dem er synderligt god til at finde vej ud af storbyen Leon. Vi kan spørge ham her. Camino Santiago. Ja. Og med det fik vi sat Bertelsens pilgrimsvandring i gang. På programmets hjemmeside kan du blandt andet se hele ruten, som Michael Bertelsen vil vandre over alle 24 afsnit. Det er på dr.dk/Camino. Næste afsnit viser vi i aften kl. 23 og igen i morgen kl. 16.40. Om lidt fortsætter denne aften med Deadline. Svenske Sara Leander var det tredje riges største stjerne. Til gengæld lukkede hun øjnene for de grusomheder, der blev begået. Men det